I den her lille video, der vil jeg tale om Gary Chapmans fem kærlighedssprog. Gary Chapman, han er en amerikansk ægteskabsrådgiver, parterapeut, som på et tidspunkt opdagede, at der er sådan fem klassiske måder, som vi føler os elsket på. Så for nogen, der handler det om at blive rørt ved. For nogen handler det om, at man skal rose dem eller anerkende dem. Det kan handle om tjenester, det kan handle om at bruge tid sammen, eller det kan handle om gaver. Så pointen her, det er altså, at vi er forskellige med hensyn til, hvornår vi føler os holdt af og elsket. Og det er jo vigtigt, fordi at når alt kommer til alt, så er det jo bare kærlighed, vi alle sammen gerne vil have, om vi er unge eller gamle, eller mand eller kvinder. Så et vigtigt omdrejningspunkt i vores liv, det er at føle kærlighed. Så derfor så er det nyttigt og brugbart at undersøge lidt sig selv, hvad skal det egentlig til, før at jeg tror på, at du elsker mig. Og det er selvfølgelig også især vigtigt i et parforhold, hvor et godt parforhold, det er et parforhold, hvor der er et eller andet naturligt kærlighedsflow, hvor man giver noget kærlighed og får noget kærlighed. Så ved at forstå de her kærlighedssprog, så kan man sikre sig, at hvis man virkelig elsker sin kæreste og virkelig gerne vil vise sin kæreste, at man holder af hende eller ham, så skal man overveje, hvordan man gør det. Fordi det kan godt være, at kærlighed for mig, det er at gå hen at nusse eller røre eller kramme. Men hvis det for min kæreste handler om, at jeg siger noget med ord, altså at jeg siger til hende, jeg elsker dig, eller at jeg savner dig eller holder af dig, jamen så kan jeg kramme nok så meget. Det går ligesom ikke helt ind. Så de fleste af os vil jo godt både røres ved og roses og have gaver, og der er nogen, der gør os tjenester og bruger tid sammen med os. Men der er alligevel sikkert et eller to af de her kærlighedssprog, som du kan ikke mest genkende dig til. Så hvis man ikke forstår hinandens kærlighedssprog, så kan der opstå sådan en negativ spiral. En negativ spiral, der siger, at jeg har brug for tjenester, men du giver mig for eksempel gaver i stedet for. Så hvis jeg får en gave, og du lægger en masse kærlighed i den her gave, og den ikke rigtig går rent ind hos mig, så bliver jeg ikke motiveret til at give noget kærlighed tilbage. Og det betyder så, at du vil trække dig lidt følelsesmæssigt og tænke, nu har jeg givet den her fine gave, og jeg fik ikke noget smil eller kærlighed tilbage. Så det gider jeg i hvert fald ikke at gøre en gang til. Og på min side, der vil jeg tænke, men hvorfor giver du mig en gave, når det jo slet ikke gør mig glad, det er jo en tjeneste, jeg har brug for. Det burde du da vide, du kender mig jo godt, osv. Og så gider jeg heller ikke at gøre noget for dig. Og så på den måde, så kommer vi til at trække os fra hinanden sådan mere og mere. Ikke? Så det er den negative kærlighedsspiral. Den positive kærlighedsspiral, det er, at man så siger, okay, jeg kan ikke mærke så meget kærlighed. Jeg kunne godt tænke mig, at der var mere kærlighed i vores forhold. Så nu giver jeg dig noget kærlighed, sådan som jeg ved, at du godt kan lide det. Så hvis du godt kan lide at blive nusset, så sørger jeg for at gå hen og røre ved dig og æde dig, og at sørge for, at vi sidder tæt i sofaen, og vi putter i sengen osv. Så giver der noget kærlighed, og det får så dit hjerte til at åbne sig lidt, sådan at du bliver motiveret til at give noget tilbage. Så det er den positive spiral. Så min opfordring til dig, det er, at du går lidt på opdagelse i de her kærlighedssprog. Vær lidt nysgerrig på, hvornår er det egentlig, du føler dig allermest elsket, og hvad har du egentlig brug for? Og på samme tid så overvej, hvad din partner har brug for, eller dine børn, eller familie, eller noget andet. Det var det om de fem kærlighedssprog. Held og lykke med det.